det er jo et godt formål. Det synes jeg virkelig, det er. Så det synes jeg var en rigtig god idé. De synes, det er super sjovt at også være sammen med deres kammerater. Og de kan også tale om det i morgen, at hvis der kommer nogle sjove episoder. Ja.